Den aller sidste draft til Glory inden jul. Jeg håber, at EA er i gavehumør. Lad os så vende og finde ud af det. Og velkommen til Draft til Glory episode nummer 13. Man ved, det er en stor dag, når jeg rent faktisk kan huske episodenummeret. Og jeg siger sidste episode, at den her gang, der nærmer vi nok ikke de der 100. Jeg tror faktisk, jeg sagde 190.000. Men vi formåede at pakke spillere, som Ramsdale ligger på 2-2. Der var en anden Rafael hernede, der gik for 1.500. Og ellers sølvkortene, de solgte. Og så hiver vi lige lidt motor hjem. 1.000 coins der. Nogle kontrakter sælger, og så får vi 4.000 her. 1.300 her og 1.500 bare på position change. Så det jeg føler, vi kunne ryge anden runde, som vi gjorde sidste gang, og vi kommer stadig til at tjene coin. Jeg ved ikke hvordan, men jeg klæder sådan set ikke. Og I har bestemt heller ikke klaget over den her serie, så ikke siden vi gik live commentary, har supporten været vanvittig, så tusind tak for det. Jeg sætter stor pris på det. Jeg håber, jeg kan give tilbage. Det er offline. Nice. Sådan der. Jeg håber, jeg kan give tilbage med den 7. draft sejr, og forhåbentlig en generelt rigtig, rigtig god draft. Det jeg har hørt, især fordi jeg har fået tilsendt en masse billeder, er nemlig, at der skulle være rigtig, rigtig mange icons i draft. Så lad os satse på, at vi kan få nogle af dem. Så en 4-4-2 er meget oplagt. Og nu har vi en faktisk mulighed for to angriber. Det har vi også her, men jeg vil gerne. Vi tager noget med kanter, så ser vi. Er icons en ting? Får man mange icons? Vi får Kutcha. Og ved du hvad, vi tager ham. Jeg ved godt, Pelé her, han er her. Men ved du hvad, lad os se, hvor mange icons vi kan skrabe sammen. Hvis de billeder ikke er photoshoppet, dem jeg modtager på Instagram, følg den link i beskrivelsen. Jamen, så er der potentiale for rekordmængde icons. Hvorfor ikke hans nye kort? Det er sådan helt sindssygt. Det kan også være, at jeg bare fortsat er uheldig, og vi ikke ser noget. Jeg har set folk få R9. Okay, der er icons i draft. Hvad gør man så her? Det er ikke Vieri. Er Stoikov? Han har rent faktisk 4 finder, og Hugo Sanchez har 3 finder. Jeg har gjort også det valg. Vi tager Stoikov. To icons til det videre. Jeg sidder ikke og håber på en Giggs. Netvet Rashford. Okay, vi tager Rashford. Det er det gode med icons til. Det er sådan nemmere link. Har vi. Ved du hvad, vi tager Rashford. CM, så er det hulletid. Det er Root. Der er ikke nogen af jer, der er hullet. Du er tæt på at hedde Root, hvis man kombinerer navn. Okay, ikke rigtigt. Ivo. Er der ikke noget Premier League, vel? Nej. Ved du hvad, vi tager ham her, Puig, som alle Barca fans for guder. Så er det Root-tid. Jeg vil faktisk gerne have Tarab, fordi altså, han er jo meget sjov, og han har 5-stjerne skills. Og det er rent faktisk skidt ham skygge, som er præcis det, han skal have. For Inki, han er også god. Han linker også grønt. Men det er lidt en draft, hvor vi skal prøve at slå rekord i icons. Så kommer der icons frem, tager vi. Og Gattuso og Ballack, der er valget ret nemt. Tager vi Mikael Ballack. Jeg kan godt lide at sige, at det er nemt, og så tøver jeg alligevel. Vi kører videre. 3 icons til videre. En Ashley Cole, måske. Nej. Det er jo fair. Det er et link her til Rashford. Heller ikke mere end det. Vi tager det, I guess. 4 på ned på venstre bak. Maldini er ikke en mulighed. For Ruben Dias, så kunne vi faktisk godt have taget nogle Mendes. Men stadig, det er Premier League. Det går ind. Nu er han her. Kan I mærke det? Du har også en inform, vi kan få. Det er faktisk et hyperlink. Ved du hvad? Okay, Diego gjorde den til herud. Plus 3. Så er der, og han linker også op til Pue. Det er bare meant to be det her. Bytte rundt minus 3. Okay, det gør vi ikke. Højre bak. Alle jer, der bare sendt billeder af jeres 7 icon til draft. I var vist heldige. Jeg får stadig et par stykker. Jeg regner ikke dem. Men ja, det er fint nok. Vi har 3 stykker. Der er ikke nogen af dem, der banger, men 4 stykker. Casillas. 4 stykker. Okay, så 7 ikke urealistisk. Men vi ligger jo ikke ind med en icon. Vi tænker, han er game changer eller sådan noget. Det er en fin draft. Altså, vi er 185 nu, så vi kunne godt gå hen og slå rekord. Rekorden er 186, selvom den ikke er registreret. Men 185 indtil videre. Og så bare lidt flere icons. Jeg er sådan set ligeglad med, hvor gode de er. Du er ikke helt icon endnu. Kæbe. Lad os se. Forsvarspiller, er der nogle gode? Du er et icon for mig, Simon Kjær. Tager stadig Romero. Det sorry. Men det bliver jeg simpelthen nødt til. Det gør jeg. Gør vi sådan der. Bang. Og kører videre. Der kom de. Fordi Maldini vil jo sindssygt, altså vil gerne bruge som centerback. Bjørn er ikke mulighed. Roberto Carlos, han er faktisk ret god. Men Maldini som centerback, tror jeg, OP. Piero linker også op til Puig, hvis vi skulle gøre det. Man tager Maldini her, gør man ikke. Man tager Maldini, og så kører man ham off-cam. Der offrer man sig. Man tager lige en forholdet. Det bliver vi nødt til. Nej! Kante kunne være så god, men nu har jeg ligesom sat regler for draften, og kan til linke perfekt. Jeg har jo sat regler, har jeg ikke det? Jeg har sat regler. Jeg sagde, hvis der kommer en icon, så skal jeg tage dem. Jeg skal ikke sidde og brokke mig om ikke at få icons, og så når der kommer nogen, ikke tage dem. Jeg ved godt, kan til han er her. Regler, vi tager Rivaldo, og så har vi 6 icons indtil videre. Men der er altså ikke nogen af dem, der banger. Det vil jeg så lige, vil sige. Får man linker med Savic, Hoffmann, de... Det er jo ikke fremragende. Altså, jeg har faktisk ikke rigtig lyst til at bruge det der Rivaldo-kort. Det er vel langt heller affald til. Men it is what it is. Hullet, han kunne godt erstatte ham, hvis det var. Altså, vi får icons, men vi får det også alle de dårlige. Nej, ikke alle de dårlige. Altså, Casillas Maldini er tilfreds med. Stoikov kan forhåbentlig bruges. Men Miroslav Klose, Rivaldo, det er ikke godt. Det er det her heller ikke. Vi tager Acerbi for rating. Let's go. Bænk, eller reserver tilbage. Rhys James er bestemt en upgrade, så ham smider vi ind. Og det kunne godt ligne, at vi kunne slå vores rekord i 186, hvis den her den ellers skadede stige bare en smule. Davis. Kunne vi starte og få minus 1? Det vurderer lige, hvor worth det er. Ikke for nu. 3 tilbage. Bare lige en icon mere. Et enkelt mere. Fremtidig, ja. Ved du hvad? Vi tager Lionel Messi. Ved ikke, om vi skal starte ham. I stedet for at det kan vi lige se på. Han kommer nok i hvert fald til at spille i stedet for Klose lige meget hvad. 2 tilbage. Et sidste icon. Test.
Nej. Sandro, Oliver Tordes, Region. Ved du, Region er faktisk en upgrade. Er det ikke det? I stedet for 4 på. Jeg ved ikke, om vi også har Davis. Men det, ja, det gør vi. Og sidste spiller, Lava Shit. Raul Jimenez. Det er noget. Det gør i hvert fald, at jeg tænker, hvis vi lige fyrer ham ind der. Og vi lige fyrer Davis ind der. Og vi lige fyrer ham her, Lionel ind der. Og bytter rundt, så er det 186. Bang, ny rekord. Men det er faktisk ikke ny rekord. Det er bare registreret som ny rekord. Vi fik også 186 sidste uge. Jeg tror ikke, vi kan ikke få den højere op. Kan vi det? Nej. Vil jeg have en træner? Jeg tror ikke, der kommer nogen Icons træner frem. Hvis han har et Icon kort, skal jeg nok tage ham. Der er ikke nogen af dem her, der har. Well, det var Premier League, vi gerne skulle have, og dem får vi selvfølgelig ikke nogen af. Så derfor så tror jeg bare, vi tager ham fra Spanien til Region, selvom han egentlig har, ja, han har fuld gennem. Så det er lidt ligegyldigt. Vi kan godt lige bruge den englænder til Reece James, eller et eller andet, men it is what it is. Vi tager Michel, og så vores bedste draft færdigbygget, og en draft med intet mindre end hvad? End var det 7 icons? Casillas, Maldini, Rivaldo. Ja, 7, jeg gad ikke lige til. Det er et godt draft, det er det. Men jeg tænker, jeg hellere vil bruge Messi i stedet for Klose. Men det kunne da overvejes at give ham chancen. Nu ser jeg hans stats, det kunne det virkelig ikke. Hold nu op, hvor han dårlig. Og Kutcher vil jeg godt give chancen. Han har 5-stjerne skills, det kan man hygge sig med. Rivaldo Ballack midtbanen. Jeg hader, at Kanté han skulle ligge sammen med Rivaldo. Kanté, så havde den her draft været rigtig, rigtig god, og jeg havde forventninger til mig selv. Fordi det er sådan, det er fint nok. Ham og Ballack, de kan godt gøre arbejdet. Rivaldo kan ikke gøre meget på. Han er høj, lav og 2 i forsvar. Ja, det er selvfølgelig også uheldigt. Kunne man smide Milinkovic-Savic ind, hvis det var? Det tror jeg let, jeg gør. Det kan være, lige giver ham chancen. Måske det en enkelt halvleg, at vi bagud stort. Skifter han nok ud. Ellers, så ser det sådan set fint nok ud. Så jeg ved ikke rigtigt, hvad vi gør. Jeg tænker, vi tager Messi ind i stedet for Klose. Og vi tager nok Milinkovic-Savic ind i stedet for Rivaldo. Og så overvejer jeg lidt. Rashford, skal han ikke op i det angreb? Det burde han vel næsten. Det kan vi lige se på, når vi skal i gang med at spille draften. Men ja, det er simpelthen vores bedste draft i FIFA 22 ratingmæssigt. Og vi har intet mindre end 7 icons. Ikke nogen banger icons, men vi har 7 icons. Jeg ved ikke, om vi kommer til at møde Hullet og Pelé og R9, for dem må jeg ikke få sådan noget. Det er også fair nok. Og i første runde skal vi møde kun 3 icons. Det han dog har, det er altså en Prime Cantona. Og det er så lige der, jeg er til bonus info, vil sige. Jeg var lidt for smart i en fart med alle de her icons her. Fordi jeg, lige så snart at det væltede med beskeder sådan i fredags eller sådan noget. Åh, der er icons til draft. Hop ind og spil. Så byggede jeg draften med det samme. Men siden da, så har EA så valgt at tilføje Prime icons til spillet. Og nu sidder jeg her med nærmest kun baby icons beholdet og har fortrudt rimelig meget, hvor hurtig jeg var. Det er jo en lille fejl på min side, men sådan er det. Men lad os nu se, om de icons, vi har, trods alt ikke kan gøre noget. Blandt andet Stoikov. Det er godt taget, Peter Cech. Ellers en fin start, fin start. Selvfølgelig også en god detalje med scoreboardet, hvor der lige er lagt sne på. Skal vi ikke komme tidligt bagud, og han er fri herovre. Og heldigvis med Quinios. Jeg tænker ikke, han sparker den ind derfra. Det gør han ikke. Ballack. Robert Rashford er sted. Kom så, Marcus. Vi har også Messi. Bro, Joe Gomez, hvor hurtig er du lige? Well, hurtig, men åbenbart også hurtig end Rashford. Messi. Ikke frispark? Ja, der er ikke skam. Der får vi ham brudt. Og vi mister den ikke. Der er ikke nogen, der tager den. Jo, kommer der. Stoikov. Hvordan får han så mange tilbage så hurtigt? Virkelig umuligt at komme igennem hernede. Der, eller er det det? Jeg hader Joe Gomez. Jeg sådan oprigtigt, bare sådan rigtig hader ham. Please, Region. Please. Luk af for Rafinha. Ballack har gjort. Ballack har seriøst været god indtil videre. Det havde jeg ikke forventet. Bang. Afsted. Løb. Altså, der er ikke meget pace på Akocha. Men han har nogle skills. Nogle driblinger. Troede jeg i hvert fald. Videre. Stærkt. Rashford. Lidt alene. Afsted. Rashford. Og til Messi. Så kan han ikke følge med. Lionel Messi på tavlen for første gang i den her draft. Og Ginola. Okay, jeg bliver legit sat. Jeg bliver legit sat så hårdt. Og det, jeg ved ikke, om det kunne, fordi det er kick-off, eller han bare fandt ud af, at jeg ikke kan finde ud af at forsvare. Men nu står den 1-1. Efter at have brugt så lang tid på score, kan vi ikke. Hvis vi får bolden nu, så er der legit. Præcis. Så er der så god plads i omstillingen. Afsted, vent på Rashford, vent der, bang, afsted, så flyver vi. Altså, vi prøver, han forsvarer også godt, irriterende godt. Videre, Messi, Rashford, er du med at cutte, ja? Du er ikke så hurtig, men du kan lidt, du er åbenbart stadig skadet. Der, cut back tilbage, kort hjørne. Den er ikke, er den, jeg troede den var inde, men der skete ikke noget, så gik jeg ud for, at den ikke var inde. Nå, okay, 1-1, stadig, jo. Skal vi lige prøve den, er I klar? Okay. Der skete bare ikke noget. Kunne vi godt bare lige få sådan en hurtig 2-1 scoring, sådan lige efter pausen. Det kunne være rart. Det bliver svært mod den her mur, der står hernede. Men vi prøver. Rashford igennem, tilbage. Ja. Jeg føler, at jeg legit, jeg sidder og spiller VL i kampen om 20-0. Men nej, det er en første runde i draft. Altså, come on. Det er godt taklet, man linje. Tag jer, før jeg taklet. Godt spillet. Meget godt spillet, vi bagud. Jeg kunne se det med det samme. Den går ind. Altså, come on. Jeg ved ikke, om vi er bare dårlige, eller om folk tror, har det virkelig meget, eller hvad det er. Vi ender med at tabe i første runde. Jeg får den, rent faktisk. Og han har lidt spillet ude af positionen. Udnyt det. Find Messi. Spidsvinkel. Mæk. Væk med Gomez. Man skal bare give bolden til Messi. Det er ham, der kan skabe det. Det er godt lavet. Øj.
Afsted. Ej, det er godt spillet af Messi. Rashford, og så står den 3-2 ud af hængting. Åh, det havde jeg brug for, det der Marcus Rashford. Smuk mål, og Messi, 2 mål, og en assist. Helt ud. Lad os være fornuftige med bolden nu. Og lad os lave en elastico, og lad os sende Rashford dybt. Og lad os lave en ball roll, og så lad os lave en ball roll til. Og så lad os vende rundt, og så lad os vende ind, og så skyd, og så brænde, og så fløjter vi. Og så er vi videre til anden runde. Let's go. Anden runde, skal vi se. Okay, Bergkambasho. Det er altså Prime Icons, det her, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Det nye Pogback Code, godt skal jeg tænke mig. Men vi må lige vente til, ja, det bliver så næste episode af Draft to Glory. Der får vi forhåbentlig lov at prøve nogle Prime Icons. Indtil nu, så må vi nøjes med Stoikov og Kutcha, som heldigvis har gjort det fint. Måske kan vi lige få en score, vi kan kick off. Nej. God plads til Rashford. Kan vi finde Messi? Det kan vi. Lionel, du har sparket den her ind før. Du kan gøre det igen. Er det en redning? Og det er det. Kaelan Navas, fair play. Okay, ikke offside. Nej, scoop tøndet ind. Læg af, helt ud. Og, man er bare ikke i tvivl, at Stoikov, han nok skal sparke den der ind. Bergkamp, please, Dennis. Ikke gør det. Basho, vi er godt nok uheldige til at indkassere for direkte for kickoff, men ved du hvad, det er også bare, det er godt lavet af de to Prime Icons, som jeg er lidt jaloux på, men kan Casillas ikke godt tage den der? Åbenbart ikke. Der er meget plads. Please. Diaz. Den bold, Reece James, den kunne godt have lagt bedre, og det ved du også godt, og nu står der 2-1. Og jeg ved godt, det er min egen skyld, men jeg stoler da på, at Reece James kan lægge den bold. Han danser på mig. Og Kutcha, der er bare ikke nogen med. Der er Rashford, og det er også det. Bevar den. Presset, det er højt. Stoikov, den sikkert touch. Er han fået med? Okay, hvis det er med vilje, så fair nok. Og han danser på mig. Hvad gør vi så på ham? Lad os se. Vi stiger ham dybt ind i sjælen. Jeg kan lide det, Stoikov. Det er en genial ting. Du synes, den der Adama, altså, det var sjovt, da jeg selv havde den. Nu har jeg den ikke længere. Nu er det altså overhovedet ikke sjovt. Godt, væk. Det er fint. Det er fint, Rashford. Ikke meget plads, men han finder lidt. Rashford, det sidste er altid for meget. Det er bare lige en for meget. Typisk. Afsted. Og Kutcha. Ikke meget plads, jeg kan godt med, men der er lidt. Tilbage. Det er godt spillet. Messi. Jeg skal lige til venstre benet. Uff. Jeg kunne også bare skudt mig højere. Altså, han har trods alt vundet 7 Ballon d'Ors. Han har nok et højere ben. Og afsted. Messi, vi prøver. Finessen. Vi prøver finessen. Jamen, selvfølgelig. Kan jeg finde ud af en celebration, der er toxic? Nej. Åbenbart ikke. Jeg trykker bare kryds. Så er der plads. Rashford afsted. Det er spidsvinkel, så jeg vil egentlig gerne spille den. Eller lave et scoop. Hvis du bare vælter over hans hænder, så er der straffe. Vi får den. Vi mister den. Pause. God plads. Og Rashford, tag løb. Hvorfor laver I ikke krydsløb op foran? Det er så urutineret. Rashford, det er ikke urutineret. Glem hvad jeg sagde. Godt spark ind, Rashford. Og er klar? Jeg fandt den dans. Så det er ikke den mest toxic. Men ved du hvad, vi tager det. Vi fører 4-2, så det er okay. Sted. Helt ud. Stoikov, ned, ind, Messi, der er bare ikke nogen, der tilbyder sig. Bryder igen, og Kutcha er afsted. Jeg forventer ikke det store JJ, men lad os se, om han kan noget. Ja, han kan ikke noget. Op, afsted, Messi, god plads, har den stadig, ned i rummet. Okay, det er irriterende, hvordan der kan være så meget plads nede bagved. Casillas gør det heldigvis godt, men der må ikke være så meget plads nede bagved. Afsted, Stoikov. Du er ikke den hurtigste, men der er god plads, og vi har Rashford med. Og vi sweater selvfølgelig, og vi scorer den her gang, der skipper vi. Også fordi han quitter nu. Så bang, det var det. 5-2, og 5-2. Han quitter ikke, så går vi der bare efter endnu mere. Og bang, vinder bolden afsted, og Kutcha. Og den her gang, der laver vi den der. Jeg ved ikke helt, hvad keeperen laver, men han griber den i hvert fald ikke. Rainbow flækket. 6-2. Og nu quitter han. Bang. Sådan skal det gøres. Og videre til tredje runde. Semifinaletid. Og vi skal møde 5 mands. Og endnu værre er, vi skal møde 2 personer. Og den anden, han joinede i sidste sekund, så jeg kunne ikke nå at bakke ud. For det gør jeg altid, når jeg møder 2 personer, fordi det er så tryhard. Og så de 5 mands oveni, det bliver sjovt. Jeg tror, det her det tegner et meget godt billede af, hvilken kamp vi kommer til at se. Stoikov med højre benet. Det skal jeg nok ikke gøre mere. Der er så plads i omstillingerne, tror jeg. Messi her. Rashford slipper den rigtigt afsted. Skudfinden. Det er godt lavet. Der er godt nok mange gange med Rashford, hvor jeg lige formår ikke at få den afslutning af sig den. Og kort hjørne. Så skyder han langt. Carlos Alberto. Jeg har ingen anelse om, hvad det der det er. Men det er utroligt godt. Altså, det er både godt spillet og godt sparket ind. Please. Hvorfor kan vi ikke komme på den der?
Og 2-0. Vi var så tæt på at gå til pause 0-0, og så dukker Tordes og Messi op ud af ingenting. Og jeg har i forvejen, altså de har 17 forsvarsspillere, de er to mand, så det er umuligt at komme igennem den. Og nu er vi bare med to, så det bliver lidt svært det her. Milinkovic, Rashford. Hvem skal jeg helt præcis aflevere til i den her situation? Og så kan han ellers, de ellers køre kontraen. Messi afsted. Og sætter mig og spiller den også flot. Jeg ved ikke, hvad det der var. Okay, vi er stadig med. Vi har ikke skabt en chance endnu. Så Rashford ind her. Måske en Messi finesse. Hvordan kan man have så mange forsvarsspillere? Jeg kan jo ikke følge med. Altså, det er jo en OP-taktik. Udover at de ikke kan ramme målet. Men det må da også være utroligt kedeligt. Bare have Tordes og Messi fremme. Resten ned i eget felt, og så bare køre kontra. Og jeg er gået ultra offensiv til folk, der er i tvivl, så jeg har altså ikke noget forsvar tilbage. Nu er det alt eller intet. Ja, jeg vidste det også godt. Messi, 3-0, og GG's. Hvis det ikke allerede var GG ved 1-0, 2-0, så er det i hvert fald ved 3-0. Semifinalen, inden sessionen, desværre. Jeg tager en for holdet. Ved du hvad, hvis Varane scorer på et lob, så har det været prikken over i stedet for, så skal den da selvfølgelig lige falde hen til Messi, bare så de kan gøre det. Til 4-0, selvfølgelig. Den, alle steder, den kan ryge hen, så er det lige hen i fødderne på Messi. Ja, altså, der er ikke meget forsvarsspil tilbage. Det er der ikke. Der står nu 5-0. Ja, tak. Messi. Hvordan kan man time alle sine indgreb så godt? Der er oprigtige muligheder nu. Så bare lak dit store skrov, så fylder du bare. Ja, typisk. Messi, godt lavet. Det er ikke godt lavet. Jeg tror ikke, jeg har sat hans forsvarsspiller én gang den her kamp. Ikke én gang. Og der er ikke offside for det egen bane halvdel. Hvad gør han? Ej. 6-0. Og Kocha nu! JJ! Okay, jeg vil sige, jeg forventer ikke det store, men alligevel så formår vi altid at tjene en god del coins. Så lad os se, vi har en 15k, og vi har en anden der. Så jeg kan give os lidt coins. Hvad er det her for noget? Okay, de er untradable begge to. Og det er vores next gen og 35. Vi kan godt åbne dem, men vi tjener jo nok ikke noget på det. Hvad er det her for noget? Jeg har også fået en token simpelthen, selvfølgelig. Vi åbner da next gen pakken og vores 35, selvom det handler om at chain coins. Vi får... Cortez, okay, fint videre. Okay, 1000 mønter. Jeg ved godt, det er lidt snyd, men jeg tager det. Why not? Vores next gen spiller. Kunne vi lige hive en babsen hjem? Kunne det ikke være lun nok? Jeg ved, hvad skal vi håbe på? Kammervinga? Hvem er det? Og det er Mbappé! Hey, let's go! Altså, hvorfor? Nå, han har simpelthen en venstre ving. Okay, glue nok. Fair nok. Hey, let's go. For Mbappé. Nice. Nå, nu til de vigtige packs, hvor vi rent faktisk skal tjene lidt coins. Vi har 177.000. Kan vi nærme os de 190, vi plejer sådan at ligge på ish. For Cortez. Jimenez, endnu bedre. Let's go. Jeg ved ikke rigtig, hvor 84 de ligger i PT. Der er så mange lightning rounds. De her kort bare ikke koster noget. Eller hvad? 3K. Ved du hvad? Okay, de sted lidt. Det er okay. Lidt non-rare. Jo, det var en decent 15. Var det, det var en 15K, var det ikke det? Jeg tror, det var. Okay, det tager vi. Sidste pakke. Var der kun én sjældent spiller til den der 10K pakke? Jo, nice. For Junior. Ikke den bedste venstrekant, vi har fået i de her packs. Der var Mbappé lidt bedre. Men får en masse non-rare. Masse non-rare, og de skal nok kunne sælge. Blandt andet Tomiyasu-maskinen. Så, og hvis I også glæder jer, og ellers har nyt den her draft til Glory, så smid et stort like på den. Den næste episode bliver vel egentlig også den sidste inden jul. Nej, inden nytår. Det er den sidste inden jul. Så ja, hvis I kunne lide den, smid et stort like. Subscribe, hvis I er ny. Ses vel og spørg igen næste gang. Hej hej.